Nå, hej Karl. Jamen så er vi ved at være klar. Så er vi ved at være klar. Simpelthen. Nu er det gået. Sæt i vand, og du er klar også. Simpelthen. Ja. Jamen for fanden du. Så gælder det svinesafari på Brandsø. Jamen ser du, det er jo fordi, at, og det synes jeg måske, der er grund til lige sådan at prøve at træne op igen, ikke også? Fordi jeg var på Brandsø for et stykke tid siden, og så jeg, der skulle Det er meget sjældent. Jeg så meget sjældent, altså et dyr, men jeg er ikke sikker på, at jeg så. Nej. Jeg er ikke sikker på, Nej. fordi den gemte sig jo bag ved nogle sten og sådan, ikke? Ja. Og derfor så er jeg ikke 100% sikker på, at jeg fik dem. Nej. Men jeg tror sgu, de er der, og jeg er ved at slå dem op. Og hvis det er tilfældet, så er det faktisk ikke noget, man ser hver dag. Nej, det er det ikke. lige præcis. Nej, det er det ikke. Og, efter sigende, så skulle de jo kun finde på Brandsø. Jamen, de er faktisk indvandret på et eller andet tidspunkt. Ja. Hvilket godt kan have været under måske i kølvandet på den sidste istid eller et eller andet. Eksempelvis, ja. Ja, det kunne det være. Ja. Jeg har slået dem op, og der findes ikke noget dansk navn for dem. Den hedder simpelthen Plasticius pigianus. Ja. Det er dens latinske navn. Og jamen altså, nu skal vi jo ned og se, om vi kan få ramt sådan. Ja, lige præcis. Det skulle vi jo gerne gøre. Problemet, det er jo, jeg har ingen jagttegn, men det har du. Ja. Og, men til våben, vi skal bruge, er en lille smule anderledes end det, du er vant til. Fordi man må ikke have skydevåben med på Brandsø. Nej. Men en stenslunge kan man godt bruge. Ja, den er faktisk fint. Ja, den er faktisk fin. Den er ikke så og stor. en god flintesten i, ikke også? Du ved, så siger du sgu bare skraldebang, hvis du rammer. Men du skal kunne ramme den i panden. Lige nok. Det er vigtigt. Ja. For du snakkede om, at den var ikke så stor, men den havde nogle grove store ører. Ja. Ja. Det tyder på, at det er meget opmærksomt dyr. Jo. Ja, men det er det også. Ja. Det er det også. Men den er i hvad skal man sige, den er i grisefamilie på en eller anden måde. Ja. Det er ikke et hængebusvin eller sådan noget i den stil. Nej. Det er det ikke. Nej. Men man mangler simpelthen et godt dansk ord til det. Ja. Og når nu det er sådan flot vejr, som det er i dag, ja, så skal vi sgu da lige se, om ikke vi kan fange en fisk eller... Ja, men også det, og så i særdeleshed, nu har vi 2 dage til, jo ikke? Ja, og i og med, at vi overnatter på... Og så også har vi da fået pakket en god portion udstyr. Lige præcis. Du har også haft udstyr med, ikke? Ja. Så jo, det skal nok gå. Vi skal nok kunne overleve et døgn derovre. Og hvis det nu er, at vi ikke får ramt sådan en... Ja. Så har vi også et alternativ. Ja, så har vi et alternativ. Så skal vi simpelthen spise en dåse torskelever. Ja. Simpelthen en dåse torskelever. Ja. Sølle bager, du. Ja, det må der, hvor du har købt det der, de ikke engang kunne komme glasur på. Du. Man er nødt til selv at komme glasur på. Hvad fanden er det for noget, du? Er det gør det selv vin og brød, eller hvad? Ja, det er det. Men det var så for, at det ikke skulle ligge og blive snasket, jo ikke? Ja, rigtigt. Rigtigt. Simpelthen. Ja, men det er jo fantastisk, du. Hvad? Vin og brød mit svisken. Det er vores begge tos livret. Ja, men det er simpelthen fantastisk nu. Hjemmebagt og det hele. Lige præcis. Frisk, det kan ikke blive bedre. Det kan ikke, og de er bagt på grillen. Og de er bagt på grillen, ja. Jamen for fanden nu. Ikke et øje er tørt. Overhovedet ikke. Og hvis det er, så skal vi nok hælde noget vand i. Ja, men den er jo flot, du. Indenbords med den.
ikke engang gemme den. Nu her. Wow! Nej, for helvede, jeg giver ikke fisk mere. Op, så vi kan se den nu. Se lige her, drøb lige ned i Frejas kaffe. Jeg kan ikke se, om jeg kan se den. Jo, prøv lige at komme her med en. Ja, den lille ising, den lille ising. Præcis, så kødfuld den er. Hvor flot du. Dejlig aftensmad her, hva'? Præcis, så fint kødfuld den er. Ja, du skal lige dryppe lidt saltvand ned i din kaffe. Ja. Ja, men det er jo fantastisk. Ned til kollegaen med den. Knap så stor som den anden, men den er der. Jamen, så må vi jo have den at se. Den lille fisk. Hvor sød den er. Kæft, den er tung. Det er jo lavet. Ja, men den er jo fed, mand. Den har jo svælget i orm og snegle og muslinger og jeg ved ikke hvad du. Plankton. Jeg skynder nu at hive den inden da, for ellers ryger den der af. Og ved du hvad det er? Det er kraftigt med en rødspæt. Nej, det er det ikke. Jeg sørger nu for, at der ryger lidt ormesaft ned i din kaffekop. Ja, jeg kom lige lidt ned. Det kunne jeg sådan rigtig undre dig. Med alle de fisk, du går og fanger. Det er helt urimeligt. Og vi kan se dyret. Og det er en ising. Ja. Det er jo rigtig nok, det kunne godt. Ising. Det kunne godt lige minde lidt om. Ja, men den er så nuttet. Ja, og så er den er så kødfuld, så det er uha. Det kan da være, at vi ikke skal have skudt noget dyr. Det kan være, at nu kan vi få torskelever med isinger Ja, det i stedet for. Ja. Det er jo en delikatesse uden lige, jo. Menuen bliver bedre og bedre. Det gør den. Ja, på den tur her, der er der jo nogen, der fisker, og så er der andre, der slapper af. Situationen er den, jeg har fanget den 5-6 isinger, virkelig fine isinger, og kaptajnen har ikke fanget noget som helst endnu. Men kaptajnen har travlt med at styre skuden. Der er jo en god grund til det, som man kan se. Her har Karl så fanget en hornfisk. Har du fået den? Ja. Her er den. Den ryger ud igen. Ah, så er der frisk bakke wienerbrød til folket. Simpelthen. Det er dejligt. Og så er vi faktisk også ved at være på Brandsø. Så vi må ind til kysten.
Så vi kan få slået lejr. Og skudt en uldsvin. Ja. Lækker. Som om det var noget det hele. Ja, lige nok. Hold kæft, der er en henne, Frederik. Shhh. Ikke så højt. For satan. Ja, den er sgu derhenne nu. Kører vi. Jeg tror, jeg fik en, Karl. Fik du den? Ja, jeg fik den. Kæft, mand. Den er død. Ah, det var godt. Jeg er simpelthen. Jeg er stensikker på, at jeg fik den. Ja. Prøv lige at vente lidt, du. Og hvis ikke den er død, det kan altså bide skidt. Ja, jamen det er rigtigt nok. Hva? Ja, Prøv lige at... de er farlige, dem der. Ja, de er for farlige. Ja. Den spejler fandme. Ja, det gør den. Men det kan godt bare være nerver. Men for en sikkerheds skyld, så synes jeg, du skal stikke den. Bare sniv i en, Karl. Ja! Sådan. Ja, nu er det i hvert fald færdig. Ja. Kæft, mand. Vi skal da have noget at slæve hjem på. Ja, det er vi nødt til. Den løb tung. Ja, det var jeg godt til sådan. Ja, det gør den. Ah, spændende i nu. Det er et godt Ja, vi er vildt. stærke. Ja. Ja, det er sgu da et pragteksemplar. Jamen, nu. det er simpelthen. Og hvad her, det er ører, ikke også? Ja. Siges der. De er jo tegn på alderen på den, Ja, ikke også? lige nøjagtigt. Ja. Og Jo, det er modsat jo til andre, større... hvor det er gevier, der er afgørende for Ja, alderen. det er det, ikke også? Her der er det ørerne. Her der er det ørerne, ja. Ja. Og jo større ører de har, og jo mere tørre de er i det, Ja. jo ældre er de. Ja, og også jo mere de folder Ja. heromme. Og så kan man se her med de her små pikhår, der sidder, Ja. at det er sgu en af de der originale bestande tilbage fra istiden af. Ja, det er. Ja, det er det sgu. Og den der, det tyder jo trods alt på, at der er en del her på Brandsø. For den der er cirka 7 år gammel, efter hvad jeg lige kan se. Nej, den er ældre. Det er ikke Jo, efter fordi du kan ringen se, heromme. at ører de krøller jo fuldstændig på den. Ja, men efter de folder heromme, så ser det ud efter, at den er 7 år gammel. 7 år, ja. Ja. Ja, ja. Måske Jamen, vi 8. må hellere få den pelset. Ja, vi skal lige, vi starter vi skal med have blod i agen. at have blod i anden, ja. Så vi starter med at skære hernede. Ja. Og pas på, det kan godt sprøjte lidt her, Karl. Ja, ud med det. Sådan at blodet kan løbe ud. Ja, og Jeg pels, den skal vi lige igennem, fordi Ja, det samler vi lige ja. op bagefter. at det ikke ligger og sviner for meget. Ja. Og så starter vi med at skære den i bu her. Ja, jamen, altså, Så. hvis du lige får skåret det meste af pels af, Ja, ikke og så også? hele vejen op til bag ved ører. Ja, fordi du skal nok lige, du ved, så vi har ører til, så den kan hænge der, ikke også? Ja. Altså. Sådan der, så kan vi... Ja, så skal vi have en brækket. Ja. Og have den af frak, Ja. så at sige, ikke? Ja, lige præcis. Jamen, det er jo pragteksemplar. Jamen simpelthen, se køfuld den er. Ah, for Det er helt satan. utroligt. Og ved du hvad? Hvor mange her i Danmark har egentlig nogensinde skudt og fortæret sådan en Plasticius pigianus? Ja, men det tror jeg ikke, der er nogen, der har, Karl. Ikke ret Nej, mange i nu har hvert vi fald. jo fået lov til at skyde den her, ikke? Men ellers så er de så sjældent, så Ja, sjældent. men ikke? altså bare det at få tilladelsen til at Ja, men flytte det den, er simpelthen fantastisk. Jamen altså nu. Ikke et øje før. Jeg tror, vi skal have lidt længere derhen, skal vi ikke, Frederik? Nej, nej. Lidt det.
Det er bare for, at den står mere plan, tænker jeg på. Ja. Nej, det er også fint der. Det er bare, det står lige lidt skrå ud. Ja. Det æder med, men der vist er lidt af en luksus klapstol fra her. Det er helt sgu ikke. Jeg kender den der. Det var bare en, jeg tog derhjemme. Ej, den ligner godt nok den, der har. Ja, fordi vi er 3-4 stykker ikke? Ej, det er en luksusudgave, du, fordi der er plads til øl. Ja. Her, der ikke også? Ja. Der er ølholder i, ja. Jeg har jo ikke råd til sådan en luksus. Min, den er uden ølholder. Ja, okay. Det må man skulle tænke sig til nu. Nu er det jo heldigt, Frederik, at det gik som det gjorde. Ja. Og vi fik ramme på dyret, fordi vi havde jo faktisk hjemmefra bestemt, at hvis vi nu ikke fik fat i det her dyr, hvis vi nu ikke fik skudt den, så havde den stået på røget torskelever fra Bornholm nu. Hvad siger du så? Det er altså heller ikke det værste, der kan ske, Karl. Nej, men altså, det er jo ikke det samme som sådan en svinebæs. Nej, absolut ikke. Nej. Nej. Det er jo krydderierne. Ja. Nu har vi jo pudset den rigtig godt af. Det skal sådan en her på sener og hænder. Ja, det skal de. Så den er pudset rigtig godt af. Den ser en lille bitte smule fedt, men det er jo det er med, det er jo med til at gøre den god. Gør den rigtig god, da det indeholder en masse god smag. Ja. Og i særdeleshed, når vi griller jo. Og så får den simpelthen bare en gang ganske almindelig knors grillkrydderier her. Knor? Ja, knors kø og grillkrydderier. Knorbassen? Simpelthen. Knorbassen, knor. Og så skal den lige have lidt paprika. Men den får med også, og den passer. Ja, men det skal også være sådan, at der er en god smag i den samtidig med. Ja. Men det er jo rigtigt. Så går den lige ind. Nøjagtigt 1 minut. Så er grillen klar til at grille på. Sådan. Der skal grilles med låg på, ikke? Jo, det skal den. Jamen, det ser jo godt ud, du. Det ser rigtig godt ud. Ja, den er altså kun uden ører, det må man sige. Ja, det er den. Det hjalp lige, vi fik dem afmonteret. Ja, for satan, du. Ja. På med låg. Det er krammers, det der. Skal vi lige huske at vende den lige om et øjeblik? Ja, ja. Lægge direkte på panden. Sådan. Det gør vi da bare. Og du hører den lyd der. Ja. En pragtfuld lyd. Ja, det er jo fantastisk. Skal du spare på vand? Ja. Det var fuldstændig ret i. Men jeg er nødt til, at jeg er simpelthen sådan fedt fint. Ja. Ja, det er paprika. Det er klart. Jamen altså, tjeneri, Frederik. Jamen, det er Hvad? helt fantastisk. Her dækker bord og sætter et par rødvinsglas på. Ja. Så tager vi på hul på rundt. Ja, simpelthen. Jamen altså. Skænker jeg til mig selv først. Ja. Skål.
sætter lige låg på her. Ja. Prøv lige at se en farve. Ja. Hva? Den er helt fantastisk. Det er sådan en helt dyb rød. Prøv duften. Ja. Ej, den er god. Den vil passe rigtig godt til svin. Det er jo det, jeg mener. Ja. Det er vel... Det er en rigtig svineri... Det kan jeg næsten ikke sige. Nej. En svinevin. Ja, det er. En svinevin nu. Vi har selvfølgelig aldrig nogensinde smagt sådan et svin før. Nej. Men man fornemmer, at den er suveræn god til... Jamen, det vil den være. Ja. Det vil den sgu være. Vi sætter den herned, så Ja. sker der ikke så meget. Det er nøjagtigt. Jeg skal så længe i enden for, hvis den skal have lidt mere. Men ellers så smider vi den bare på som stykker. Den skal have noget nu, der er klar. Skal den se for godt nok ikke. Nej. Det var bare Den er lige, perfekt. det var bare lige det der, jeg synes, det så rød ud. Lige det, du skal igennem. Nu ved du hvad, den er let saltet. Men altså. Er det i orden? Ikke et øje, altså. Det er til ren uge med kryds og slange.